Danskerne har talt. Jeg er taget til Aarhus. Og i dag er vi simpelthen taget til Aarhus for at finde ud af, hvad kan folk lide? Hvem er folk? Og hvorfor fanden snakker de jysk? Yes. Så skal vi bare gå og hygge os og... Nafradabdini. Hvad finder du på menuen her? Synes det har jeg ingen anelse. Hvad er god mad i Aarhus? Kommer hen på, hvad du kan lide. Er det en god mad? Må jeg smage lidt? Selv. Må jeg bare... Ja. Jeg er ikke specielt god. Jamen, den er faktisk god nok. Mm-hmm. Tak for det. Hej. Ha' en god dag. Hold kæft, den bræk, mand. I skal ikke stå og kramme her uden at kramme mig. Altså, hvem tror I er? Jeg kan sgu da ikke. Pia, hvad elsker I ved Jylland? Aarhus. Aarhus. Hvad med Randers? Skal vi lave Randersdan? 1, 2, 3, nu! Wow, nej, det sker ikke, det der. Kom her, Pia, kom her. Hej. Vi har simpelthen fundet Aarhus' smukkeste piger. Er det rigtigt, piger? Ja. Hallo, det griner man sgu da ikke af, når jeg står og siger Aarhus' smukkeste piger. Hvem er Aarhus' smukkeste mand? Albert. H.C. Andersen, han har boet her. Har I stadig styr på Aarhus? Og det gider ikke, det der. Altså, for helvede da. Skal hele klassen med? Are you way from? Holland. Can you say cheese? Cheese. Skal vi prøve at snakke jysk, ikke? Moin. Så siger vi Holland! Tak for det, piger. Piger, prøv lige. Jeg skal lige bruge jer. Så står I der og der. Så siger vi patter. Yes. Så må jeg godt gå, piger, bare. Hej. Prøv at høre. Altså, jeg er allerede helt forelsket i Aarhus. Der er gang i den, og folk, de elsker det. Yeah. Undskyld, jeg må ikke spørge jer om to spørgsmål. Nej. Det er om, at det er bare, om I kan danse. Jamen, det kan jeg. Undskyld, jeg må ikke spørge dig om hurtigt spørgsmål. Det er om du kan danse. Det er bestemt ikke godt. Kan du det? Nej, vil. Okay, så bare... Jeg aner ikke, hvad der sker med folk i Aarhus. Nu, jeg har spurgt to personer, om de vil danse. De plejer godt at ville danse i København. Hvad sker der, mand? Der er ikke nogen, der vil danse. Excuse me, I'm from Australia. Would you like to dance? Dance. Drenge, I vil gerne danse. Mega gerne. Åh, drenge, kom her. I danser bare først. Og så er det mig. Så skal I lige sige ja. Yeah. Jeg tager for det. Hej. Okay. Dans videre. Nej, I kan bare smutte, hvis I ikke kan lide mig. Altså, jeg har været i Aarhus. Jeg aner ikke, hvor lang tid en time, mand. Og der er ikke nogen, der går og giver mig kram eller noget. Hvad sker der? Okay, nu er der kærlighed. Tak for det, dreng. Kærlighed. Tro, håb og kærlighed. Rækker hånden op og tager stjernerne ned. Nice at bo i Aarhus. Ja. Hvorfor? Er det fordi, jeg er her nu, ikke? Jo. Du ved ikke, hvem jeg er, ikke? Bare sig Albert. Albert. Ja, du kender mig. Præcis. Ej, hvor er det godt, mand. Det skulle da jeg så. Piger, hvad sker der? Prøv at høre, i Aarhus, jeg aner ikke, hvad der sker, men I har så god tøjstil. Alt sammen, prøv at kigge der. Den er fra H&M. Er vi enige? Ja. Yes. Og den er fra Ilse Jacobsen. Nej. Bare sig ja. Ja. Og den her er fra, aner det ikke. Men piger, kom, nu skal vi kigge på noget tøj. Hvad siger I til den her? Grim. Ja. Er det grim? Ja. God stil. God stil. God stil. Nu skal jeg lige huske at sige, at tit når folk de filmer byer, de viser strøget alle de gode sider. Jeg synes også, vi skal vise de klamme sider. Så er der 100% en cykel her, der er stjålet. Og her på gik, der laver de graffiti. Det er beskidt. Der er venner her. Hvad sker der? Hvad laver I her i slum? Det er bare fordi, min lillebror han er kæmpe fan. Er det jer, der har lavet graffiti? Lidt af det hele. Det er fint at lave lidt. Er det ikke rigtigt, det er fint at lave lidt? Ja, okay. Jeg lavede den der blæksprutten. Du har lavet fyldt i blæksprutten. Blæksprutten, den har han lavet. Hvis der er nogle fyre, der ser med derude, hvor gammel er du? 12. Kan I hoppe? Yes. Vi lige lader den sammen. Er I med på den? Nu! Kæft, han er god, mand. Det er Aarhus. Yes. Beautiful ladies. I am from England, and I'm looking for some ladies to... Hedder du ikke Albert? I'm from England, and I love pretty girls. Oh, kissy. Yes. For satan, du. I må have det så godt, piger. Det var sgu da hold da op, du. Ja, ja. Så har vi nogle søde piger her, der får lækker mad. Kan I forklare, hvad I får? Ben. Det er sgu da yummy. Kan I sige det med mig, piger? Yummy. God appetit, piger. Ribberne er født i Bethlehem. Det var nok gudstjeneste for i dag. Aarhus er en fantastisk by, og de har mange kirker. Skal vi gå og kigge på kirken? Det tror jeg nok. Ved du, hvor kirken er? No English. Do you know where the church is? Definitely there. Where are you from? Romania. Romania. What's that? It's a microphone. It's a microphone? Yeah. Okay, det har du aldrig set før, eller hvad? You have never seen this before? No. Okay. It's weird. Yeah, yeah. Strange. Pokemon Go. What? Pokemon Go. No. Er det her kirken? Jo, kirken, ja. Og du tror, må man godt gå ind og besøge dig? Jeg tror faktisk godt, lige må. Tak for det. Hvad hedder du? Det hedder Kim. Det er Kim. Tak for det, Kim. Ved I noget om kirken? Ikke nyt. Den er rød og 100 år. Er den det? Perfekt. Nu har vi simpelthen fundet kirken.
Og den er låst, ikke? Det ved jeg ikke hvorfor. Det er præstene. Jeg aner ikke, hvad det laver. Men den er flot. Drengprøv, hvad fanden er det for noget, kirken den har lukket på en... hvad dag er det dag? Det er onsdag, dreng. Hvorfor er kirken lukket på en onsdag? Det er, der ikke er nogen, der gider gå i kirke. Og mener I det der? I østen stiger solen op. I østen stiger solen op. Ja, det fungerer rigtig godt, dreng. Tak for det, mand. High five. Ha' det godt. Kæft for det godt, mand. Hvad satan? Hvad fanden, mand? Hvad sker der her? Hallo? Det er sgu da Alexander Husum. Hvad fanden laver du her, mand? Det er fordi, jeg så dit Snapchat. Jeg skulle bare møde dig, Albert. Men nu er jeg bare fucking sulten. Og så sidder du ved kirken, mand. Du er godt klar, at den er lukket. Men hvad siger du? Du er sulten? Jeg er fucking sulten, Albert. Hvad har du lyst til? Jeg har jo været lidt rundt i Aarhus og faktisk snakket med folk, hvad de synes om maden. Og jeg tror faktisk godt, at jeg kender en pølsevogn. Jeg kunne godt bruge en hotter. Kom med. Så er vi her sgu, så er det pølsevognen. Hvad hedder du? Chang. Chang? Ja, ja. Hej. Chang, vink. Hej. Chang, prøv at hvad skal du have, Alex? To franske hotdog. Det er Chang. Er det ikke, at det er det bedste pølsevogn i hele Aarhus? Det er nemlig rigtigt. Rigtige mænd har rigtige hunde. Rigtige mænd har rigtige hunde. Og I kan se, der er en hund ved en hotdog-butik. Er det ikke sjovt? En dog ved en hotdog. Det er sgu da grineren. Wuff, wuff. Tak for det, mand. Ha' en god dag. Ja, i lige måde. Hej. Så får vi sgu pølser, mand. Og vi har sgu da fået pølsedamer. Ja! Yeah! Ja! Yeah! Er den god? 10 ud af 10. Det er sgu lidt, når Alexander er over, så skal han have det godt. Du får en hotdog til 25 kroner. Tak for det, Albert. Giv mig noget mere. Nej, det kan du ikke. Hvad laver I egentlig her, piger? Nice. De hygger bare. Amin. Du. Amin. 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 De tror åbenbart, at... Ja, ja, slap nu af. Sige, tror jeg, Armin. Hold da kæft, mand. Jeg skulle da Albert. Hov, hvad sker der der? Film lige over på dem. Piger, I ved godt, jeg ikke er Armin, ikke? Jeg er Helle her, piger. Man må ikke løbe på gaden. Nej, det må man nemlig ikke. I skal lige passe på, piger. Du er med. Er du veninder med de der? Nej. De er godt nok også crazy, mand. Hvad? Lisbjerg. Bra, bra. Yellow button. Hvad er det? Er det jer, der troede, jeg var Armin? Armin. Armin. Ada, altså, de tror, jeg er Armin. Hvad sker der? Albert. Ja. Ja, det er rigtigt. Albert. Okay, nu er det rigtigt, mand. Yes. Yusuf. Der er, hold kæft, der er crazy her i Aarhus, du. Moin! Hold da. Jeg skulle aldrig opleve noget lignende, mand. Nej, nu ikke flere crazy, det kan jeg ikke. Du også vlogger. Kan I sige Aarhus? Aarhus! Hvad kan I godt lide ved Aarhus? McDonald's. Hvad med pølsevogn? Altså, vi har lige været over for den bedste pølse. Skal I ikke derovre? Ja! Det er den vej. Bare afsted med jer. De kan godt lide pølser. Så er det bare afsted. Pia, er I her stadig? Ja. Hallo, så skal der cola. Mm. I må ikke begynde at råbe, Helle! Ha' det godt, girl. Altså, man kan da virkelig mærke, at Aarhus, de er de skrigende. Men jeg elsker det. Jeg tror, det er, fordi de har noget Thomas Helmi i sig alle sammen. Han er jo blandt andet herfra. Fun fact. Undskyld, piger, skal I se Thomas Helmi? Nej, det skal vi ikke. I ved godt, han er herfra, ikke? Ja, jo. Thomas Helmi. Ja. Yes. Skal I ind og se ham? Jamen, han spiller ikke. Det var bare noget, jeg sagde. Hej, Thomas Helmi. Kender du Thomas Helmi? Ja, det gør jeg. Er det din storebror? Nej. Er det din? Det er det. Er det? Fuck, hvor sejt. Er der noget, du vil sige til ham? Tillykke. Tillykke med det, mand. Tak for det. Er du fra Sverige? Nej. Okay. Nice. Er det bare fuld lejre i den her, eller hvad sker der? Hvad siger du? Er I bare totalt hippier herovre? Ja, det er en lille smule. Jo. Der bliver røget pipe her, eller hvad? Jamen, jeg ryger ikke pipe, drenge. Nå, det er sgu da også tidligt at ryge pipe. Hvem elsker vi? Hvem elsker vi? Albert. Og det lød meget troværdigt. Ja. Jeg skal give min søster et shout-out. Lærke Risager. Husk derude, I skal ikke ryge, hvis I er derude. Det skal I være med. Vi har fået oplevet Aarhus, og hold kæft, hvor har vi nyt det, drenge. Sorry, I only speak English. Nå, okay, så kom her. What is your name? Marijn. And where are you from? I'm from the Netherlands. Vi er alle sammen fra Holland. Drenge, så I godt smut. Bye bye. Bare, ja. Nice to see you. Hvad så, Matt? Det er sgu da dig fra X-Factor. Og så noget. Yes. Bor du her? Ja. Den er den gode til Armin. Yalla, habibi. Yalla. Men hallo, du ved godt, jeg ikke er Armin. Hvad sker der med jer, mand? Day one. Vi har haft en lang og fantastisk dag i Aarhus. Vi har simpelthen fundet ud af, at aarhusianerne, de er nogle skønne mennesker. Der er lidt kedeligt i byen. København sker der lidt mere. Men sådan er det. Hvad laver du? Hvad er det, du laver? Jeg kigger bare lige forbi. Fedt. Han kigger. Men ja. Vi har simpelthen fundet ud af, at Aarhus er en fantastisk by. Hvis I godt kan lide mig, der er ude alle mulige steder i forskellige byer, så like. Og så skriv i kommentaren, så skriv Fjong Albert. Så laver jeg mere af det her. Og det var nice, jeg gik i Aarhus, ikke? Jeg ved ikke, hvor Aarhus er. Aarhus er her? Nå, jeg er ikke fra Aarhus. Er du ikke? Nej. Nå, han forstår ingenting ham nok. Men tak fordi I så med. Vi ses. Husk at like. Hej!